Adam! Ja? Du siger lige til. Okay. Så får vi den i kassen. Tid! Ja! Har der! Fyr den af! Den er 400 meter lang. Ud over forerne. Så forsvandt han. Forerne blev bange. Så er der forrygstid. Så kan vi sgu ikke se ham mere. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde kommer ned herfra igen, men op kom jeg da. Det gik satans stærkt. Det var bare i orden. Det må da være fedt, det der. Er du startet? Jeg skal gå ned, jeg gider ikke høre. Men vi skal prøve den lange nu. Som man siger. Har du for langt op, du?